Jeg skal byde velkommen til Lisbeth Trinskær, som blandt andet er formand for Folkehøjskolernes Forening, og du er også forstander på Uberup. Du er en hel masse andet. Det skal vi ikke tale om i dag, fordi i dag der skal vi tale om et Danmark, der taler sammen. Det hænger sammen. Som et mantra i kommer med i Frirummet, som er et projekt, du vil sige meget mere om. Sidst vi to mødtes var på scenen på folkemødet, eller da vi mødtes på scenen i hvert fald, der talte vi dannelse. Den der dannelse, som det, der skal være et grundstof i vores demokrati, det, der gør os i stand til at deltage i fællesskabet, og måske i den der demokratiske samtale, som du er en af dem, der har sat sig bag og skulle forny eller genopleve. Det glæder jeg mig rigtig meget til at høre mere om. Velkommen til, Lisbeth Trinskær. Er du for, eller er du imod Danmarks Radio? Er du for eller imod flygtninge? Er du for eller imod friskoler? Kan du ikke lige svare hurtigt? 10 sekunder. Fat dig i korthed. Kom, vi skal videre til det næste. Vi skal hele tiden videre til det næste. Og den, der kan formulere det skarpeste budskab, det, der tegner konflikten hårdest op, får mest taletid. Den demokratiske samtale er under pres. De politiske synspunkter, de er skåret præcis efter samme. Et politiske debatter er skåret efter præcis samme opskrift. I kender den godt. Synspunkt, synspunkt, hurtig pointe, konflikten er klar, videre. Synspunkt, synspunkt, hurtig pointe, konflikten er klar, videre. Videre, videre. Og pointerne bliver formuleret i meget præcise, korte sætninger, og vi gentager dem og gentager dem og gentager dem. Både folket og medierne, og ikke mindst politikerne, er dødtrætte af den dynamik. I mellemtiden så jagter medierne klik, og det gør de, for ellers så har de ikke nogen annoncekroner til at finansiere deres medie. Noget vi vel ret meget lige nu har spot på med de nye medieaftaler. Og det er jo reelt nok. Og vi må også erkende, at konflikten er en rigtig god motor. Den er god til at vække vores opmærksomhed. Men vi taler om komplekse politiske spørgsmål, som der er meget få enkle svar på, som om det var sport. En sport, hvor det ikke handler om, hvordan man spiller spillet. Det handler om, hvem der vinder og hvem der taber. Men prisen, den er høj. Jeg ved ikke, om I på de bagerste rækker kan se det, men I kan i hvert fald se, og tror jeg også ved, at tilliden til vores folkevalgte politikere rasler ned. Og de mennesker, der tjener vores demokrati, altså politikerne, de bliver italesat som levebrødspolitikere. Som mennesker, der er mere optaget af magten, end de er optaget af at løfte ansvaret for det fælles bedste, som de har fået overdraget. Og de bliver skudt motiver i skoene, som jeg tænker, at rigtig mange af dem overhovedet ikke har. Og i mellemtiden, så siver tilliden til vores demokrati lige så stille. Og når vi nu kigger på alt det der, så virker det fuldkommen uoverskueligt at finde ud af, hvad vi skal stille op med det. Hvem er det, der har den opgave? Jeg tænker, kompleksiteten er stor, og rigtig mange af grundene til de dynamikker, jeg lige har nævnt nu, dem kender vi godt.
Og derfor virker det så fuldkommen uangribeligt. For hvem kan ændre på, at internationale medier er dem, som får alle annoncekronerne i Danmark osv. osv.? Der er rigtig, rigtig mange dynamikker, som det synes umuligt for os hver især som individer at gøre noget ved. Vi er op imod nogle meget, meget stærke kræfter. Det virker altså fuldkommen uden for den enkeltes rækkevidde at få bare den mindste smule indflydelse på, hvordan de her dynamikker fungerer. Og så tror jeg, det er meget naturligt, at vi som mennesker bliver handlingslammede. Vi bliver sådan lidt apatiske. Vi kigger på det, vi ryster lidt på hovedet, og måske slukker vi bare for fjernsynet, hvis vi altså er sådan nogle typer, der stadigvæk ser flow-tv. For hvad kan det egentlig overhovedet nytte at prøve at gøre noget ved det? Det må nogen altså tage at gøre. Den der følelse af, at noget er overvældende, hvis I lige vil tilgive mig sammenligningen fra en helt, helt anden kontekst, så på et tidspunkt så sad vi nogle højskole, efterskole og friskolefolk sammen og kiggede på det hele og sagde, verden er en lille smule at lave, hvad pokker skal vi stille op? Og vi tænkte, vi er jo bare sådan nogle små nogen, der ikke sådan rigtig kan flytte noget. Men vi var rimelig frustrerede over det. Og det mindede mig om en følelse, jeg godt kunne huske. For rigtig, rigtig mange år siden, da jeg så cirka så ung ud som der, havde jeg en opgave i Zambia i Afrika. Det var lige der, hvor AIDS-krisen den rasede allerværst. I skal forestille jer, at på et tidspunkt kom jeg ind på sådan et ministerkontor i den zambianske regering. Det var sådan, at jeg kunne ikke altid helt vide, hvad det var, min zambiske samarbejdspartner gerne ville have, at jeg skulle spørge til. Det var nogle gange sådan lidt en gættekonkurrence. Lad os se, om Lisbeth kan gætte det inde på kontoret. Men der sad vi altså på det her ministerkontor. Der var der sådan en plakat. Det var en plakat over regeringen med alle de medlemmer, som den havde. Ministre og viceministre og hvad de ellers havde i deres system. Og så var der sat krydser hen over dem, der var døde. Det var sådan, det var. Det var realiteten. På lærerseminaret på det tidspunkt. Man vidste jo godt, at der skulle oplysning og uddannelse til. Men det var sådan, at på lærerseminaret, der tog de jo en masse unge, nye, potentielle lærere ind. Og så vidste de, at kalkylen var helt råt, at inden de var færdige og stod med deres diplom, så var en tredjedel af dem døde. Se, det skabte apati. Det var overvældende, og det var den oplevelse, jeg huskede tilbage til. Alle mulige sagde, men det kan vi ikke gøre noget ved. Og det var jo rigtigt, det kan én ikke gøre noget ved. I den organisation, jeg var med i dengang, De Grønne Pigespejder, der besluttede vi, at det kan godt være, at vi ikke kan ændre hele AIDS-epidemien i Afrika, men vi kan i hvert fald gøre noget et barn ad gangen. Og det vi valgte at gøre, det var, at vi valgte sammen med Folkekirkens Nødhjælp at lave et program, hvor vi fandt nogle piger, der var blevet forældreløse af AIDS, og det fandt de lokale spejder. Så kiggede vi på hver af de her piger, der var nomineret, så lavede vi et budget for hele deres uddannelsesliv. Ikke for næste år og næste år, men for hele deres uddannelsesliv. Og så gav vi dem legater. Og ved I hvad? Det ændrede ikke hele verden. Men det ændrede hele verden for 1000 piger. Se, det var lidt den samme tilgang til verden, vi havde, da vi satte os ned, efterskolerne, højskolerne og friskolerne sammen, og sagde, hvad kan vi gøre ved det her? Denne her dynamik, vi har i Danmark. Alt det der, som synes så vanskeligt at forandre. Og nu kunne mange af jer sikkert godt tænke, men det er da naturligt, at efterskolerne og friskolerne og højskolerne sætter sig sammen. Og det er det måske også, for vi er rundet af noget af det samme muld. Det er bare sådan, at vi aldrig nogensinde i historien har løftet et projekt sammen. Så det her var altså første gang, vi satte os sammen om det. Med vores DNA tænkte vi, som ikke bare, altså vi tror selvfølgelig på et frit folkestyre, men det kan altså ikke nøjes med troen. Vi er nødt til at sikre, at det bliver fornyet, at det bliver fodret, at det bliver
forsvaret, at det bliver gentænkt. Vi er nødt til at prøve at få vores politikere hjulpet ud af den der skruetvinge af hurtige pointer og billige point. For de sidder fast i den. Vi er nødt til at give plads til refleksioner og til nuancer og til tvivl. Hvor er tvivlen blevet af? Og så skal vi have afmonteret folkets plads i den bløde stol, hvorfra de kan sidde og være selvbestaltede dommer over, hvem der vinder og taber den debat, de sidder og bliver underholdt af. Ah, okay, de skal jo debatten hver fjerde år at stemme, ikke? Eller hvis de bliver ringet op af Gallup. Nu er der også meget politik i dag, der bliver designet efter Gallup, så det er en god idé at tage telefonen. Vi tror helt grundlæggende på, at der er rigtig mange, der ønsker forandring. Og det var det udgangspunkt, vi tog. Og så besluttede vi, at vi kan ikke, ligesom dengang i Zambia, vi kunne ikke ændre hele verden, men vi kunne starte med os selv. Vi har inviteret til lokale debatter. Vi besluttede at uddanne debatpiloter, som kunne facilitere de her debatter. Og derfor så skabte vi det, som jeg er blevet inviteret til at sige noget om, frirummet. Frirummet er både en vision og en ny debatform. Ambitionen er at gøre os alle sammen klogere og anerkende, at opgaven er at danne til et samfund, der er ekstremt komplekst. Det kan simpelthen ikke nytte noget, at vi tænker, at der er simple svar og hurtige løsninger på nogle af de udfordringer, vi har. Bare tag det. Klimakrisen, flygtningestrømme, alt muligt. Der er ikke nogen nemme svar. Det er det kompleksiteten, der er samfundets realitet. Det er det, vi skal danne til. Og så vil vi med frirummet gå ind i konflikten. Vi vil have modet til at være uenige og mønstre så meget engagement, at vi ikke bare tillader, du får ret og jeg får fred. Vi tænker, der er lidt for meget, du får ret og jeg får fred. Eller jeg gider overhovedet ikke diskutere det med dig. Og så vil vi gerne trække konkurrenceelementet ud af debatterne. Og trække samtalens kvalitet tydeligere frem. Vi besluttede simpelthen at påtage os selv den opgave, at være som bevægelse af de frie skoler, at lave nogle lokale demokratikraftcentre. Og nu er der det smarte ved friskoler, efterskoler og højskoler, at vi ligger lige præcis der, hvor der er langt mellem husene. Vi kunne enormt nemt blive skudt i skoene, at nu var det sikkert sådan noget højskoleagtig rundkredspædagogik. Det ved jeg ikke, om I har bemærket. Det er ikke så moderne for tiden, det der højskoleagtige rundkredspædagogik. Men der er ikke noget agtigt over højskole. Der er ikke noget agtigt over efterskole og friskole heller for den sags skyld. Og i vores skoleform, der har konsensus i virkeligheden aldrig nogensinde været ambitionen. Heller ikke neutralitet, fordi vi er alle sammen skabt på værdigrundlag. Man kan ikke lave en fri skole i Danmark uden at vide, hvad man står på og tror på. For det er simpelthen det, der er opgaven. Og hverken i det her Halcock-citat, som I sikkert kender til hudløshed, eller hos Grundtvig, har det været intentionen, at vi skulle være enige. Opgaven er en anden. Halcock siger, det politiske udtrykker den ubestridelige kendsgerning, at vi nu engang er sat her sammen og skal og må finde ud af at ordne vores forhold, os imellem på en anstændig måde. Og det er os, der skal gøre det. Det er ikke nogen andre. Her er der ingen, der kan melde pas og trække sig bort. Det er et fællesskab, der er hævet over al diskussion. Grundtvig, som dem er, der har interesseret sig for Grundtvig ved vide, var i virkeligheden en meget stridbar mand. Jeg bruger lidt kræfter på at lære min højskoleelev, at nu hvor han er total mainstream, at han i virkeligheden var en revolutionær. Han siger selv, eller har selv
sagt, jeg er regnet blandt de stridbarste dannemænd allerede i 1849. Han sigtede ikke mod konsensus. Han kaldte i virkeligheden konsensus for kællingeagtig fredelighed. Det er et fedt begreb, ikke? Kællingeagtig fredelighed. Nå. Vi synes, at det her frirum, det kan noget. Og jeg skal nok lige om lidt sige, hvad det er for nogle elementer, det består af. Men først så synes jeg, at I skal høre, hvad de politikere, vi har lukket ind i frirummet, synes om det. Det kommer her. Og jeg kan sige, at vi har også taget nogle af dem, der er ikke altid helt enige. Hov, vi skal lige have op for lyden, tænker jeg. Tvivler ikke har et klart svar. Jeg forventer, at vi er klogere på, om den her debatform fungerer. Om den er bedre end det, jeg plejer at være med til. Altså, jeg tror ikke, vi kommer væk fra også de der klare debatter, hvor der er virkelig klare holdningsforskelle. Men så er der måske også noget med at kunne have de debatter, som er mere åbne, hvor vi er i tvivl, og hvor vi siger, skulle vi prøve at have en åben, offentlig samtale om, hvordan vi løser det her problem. Det er jo en måde, vi aldrig laver politik på, og det vil jeg synes var rigtig sjovt. Jeg kan genkende, at det også kan være svært at komme igennem med det nuancerede budskab. Vi har også medier, der gerne vil være helt skarpt, så står vi helt frontalt op mod den anden. Det er to forskellige holdninger, så kan jeg vælge med vælge med. Så hvis man gerne vil være politiker, så er virkeligheden også den, at man må være hurtig aftrækker, og man må have nogle markante synspunkter. Det ændrer ikke ved, at der godt kunne være brug for, at vi nogle gange tager tempoet lidt ned og lytter lidt mere til hinanden. Alex, tak for en fed debat. Selv tak. Det var virkelig, virkelig spændende. Mm-hmm. Hvad var din oplevelse af aftenen? Ja, som sagt var det overraskende, at Zenia Stampe var så mild og rund og imødekommende. Det havde jeg ikke forventet. Vi politikere, vi kan sådan set både være med på den grimme kamp, og det gør vi måske. Vi går måske lidt for tit med på det, fordi det er det, medierne efterspørger. Vi kan altså også godt det andet, og det vil vi måske i virkeligheden også hellere. Jeg gik lidt ind til debatten med en forventning om, at der måske ville være den der spydighed, som vi normalt ser. Men du er faktisk positivt overrasket over, at det var meget mere samtalepræget. Det, der er resultatet, det er, at man sætter selv rammen for, hvordan debatten skal foregå. Og det kan journalister så også lære noget af. Det er dem, der i sidste ende beder debattørerne om at gå i kød på hinanden. Det er dem, der beder politikerne om at gå i kødet på hinanden. Jeg ved ikke, om I forestiller jer, at man sådan meget nemt kan dressere de her to. Altså bare umiddelbart. Men det, jeg synes er interessant, det er, at der sker noget, når man inviterer mennesker ind i et format, hvor de ikke kan gøre det, de plejer. Kender I det der med, når man kommer ind på et hotel på ferie, og så kommer man til morgenbuffeten? Det skal nogen af jer i morgen tidlig. Og så kan I ikke gøre det, I plejer, så skal I tage stilling til det, der er. Så kommer jeres hjerne på arbejde. Vi kan ikke køre på rutinen. Og det er noget af det, der sker her. Det er, at politikerne bliver sat i en position, hvor de er nødt til at tænke sig om. Nu siger jeg ikke, at de ikke tænker sig om, når de sidder i debatten. Jeg siger bare, at der kører de på nogle bestemte klinger, på nogle bestemte måder. Jeg har overværet en frirumsdebat, hvor der var en politiker, der sagde, undskyld, må man det? Det synes jeg alligevel var rimelig vildt. Men det fortæller noget om, at når man inviterer ind på nogle bestemte præmisser, så er man også nødt til at koncentrere sig lidt om de præmisser. Og jeg vil gerne sige noget om, hvad de er for nogen. Den første runde, vi har en debatmodel. Den debatmodel, den har tre runder. Noget af det, der vil I sidde og tænke, er okay, det var så måske ikke lige den nyeste opfindelse i universet. Nej, men det der er andet af det, der er. Den første runde er fronter. Fronter er en runde, hvor vi trækker konflikten helt skarpt op. Man kan ikke have en frirumsdebat om noget, som man er rimelig enige om. Det duer ikke.
Vi tager udgangspunkt i en konflikt. Noget, som man helt grundlæggende er uenig om. Og vi lader de to debattanter, de to parter, trække sagen rimelig hårdt op. Sådan så det er klart for dem, der medvirker, hvad det er, der er på spil. De fleste debatter på tv slutter der. De slutter efter fronter. Vi har så en fase 2, der hedder refleksioner. Refleksioner, det er der, hvor man skal som debattant tage stilling til, hvad er det for nogle dele af min meddebattør, min moddebattørs synspunkter, som jeg anerkender. Det skal nogle af dem øve sig en lille smule i. Det er der, hvor de lige skal lige lidt ud af deres comfort zone. Fordi hvis man nu var lidt snu, så kunne man jo gøre det på en måde, hvor det var sådan et kender I ikke det der med sådan et kompliment, som i virkeligheden ikke er et kompliment? Ja. Det kunne man godt slippe afsted med her, hvis det var, man var lidt snu. Det, der bare er problemet, det er, at alle dem, der sidder nede i salen, de har en forventning om noget andet. Og så sker der det, at man i virkeligheden er den, der taber debatten, hvis man prøver at være udspekuleret. Det er lidt smart, kan man sige. Så det, de skal, det er, at de skal tage stilling til den andens synspunkter. Og jeg tænker, det viser, hvordan vi i virkeligheden rigtig tit, når tingene bliver skåret en lille smule hårdt op, så når vi ikke lige at sige, men der er rigtig meget af det, som den anden siger, der i virkeligheden er rigtigt. Det andet, de bliver bedt om, det er at sige noget om, hvad de er i tvivl om. Jeg vil gerne sige, at det er nok det mest udfordrende, vi overhovedet beder dem om. Fordi politikere har lært, at der ikke er plads til tvivl. Problemet er bare, at når de ikke tvivler, så har vi utrolig svært ved at tro på dem. Fordi hvem er det, der ikke tvivler? Det gør vi da alle sammen. Fordi der er nemlig ikke simple løsninger. Og derfor er tvivlen nødt til at komme frem. Der sker noget rigtig interessant i rummet, når man laver frirumsdebatter i lige præcis denne her fase. Vi er nemlig blevet opdraget til, at det ikke er sådan, vi gør nu. Så derfor er der nogen, der synes, at nu bliver det lige lidt kedeligt. Fordi de går bare tilbage til det, vi allerede har snakket om. Ja, altså nuancer. Og det går ikke så hurtigt. Og når det ikke går så hurtigt, så bliver man lige lidt irriteret. Jeg sad ved siden af nogen, der sad i sådan en frirumsdebat. På et tidspunkt skal de nemlig også selv bidrage. Det er i den tredje fase. Man kan også gøre det her, hvor man beder publikum om at bidrage. For de er heller ikke publikum. De deltager i en demokratisk samtale. Men det, der sker der, det er, at de bliver utålmodige. Og ved I, hvad det fortæller os noget om? Vi er slet ikke vant til den der fordybelse. Det skal gå hurtigt. Sådan en frirumsdebat her, den kan godt tage lang tid over en time. Sig det bare. Så er der den sidste del, som handler om initiativer. Og det er noget af det, der også er nyt. Vi er blevet så vant til at spørge vores politikere, hvad vil du gøre ved det? Så sætter alle sig tilbage. Spil, siger vi så. Det kan du gøre noget ved. Og vi glemmer fuldstændig, at vi alle sammen er borgere i det her samfund. At vi alle sammen er en del af civilsamfundet. Man kunne også spørge, hvad vil vi gøre ved det? Så initiativrunden handler om at finde ud af, hvordan pokker vi kan ophæve monopolet på handling. Sådan så de eneste, vi forventer handler lige nu, det er i virkeligheden dem, der sidder i et værv, hvor de er blevet valgt. Så må du fikse det. Jeg stemmer hver fjerde år, så kan du fikse det i mellemtiden. Og det tænker vi ikke går. Vi står som samfund over for opgaver, der kræver meget, meget mere. Vi er alle sammen nødt til at bidrage. Og det, der er det fede, det er, at når man siger, vi har ophævet monopolet på handling, så ringer man alle dem, der sidder i rummet op. Hvad vil du gøre ved det? Og det fede er også, det behøver vi ikke engang være enige om.
Fordi hvis man sidder til en frirumsdebat og tænker, jeg inviterer altså nogle af de der unge hen til et eller andet, der kunne være relevant, så gør man da bare det. Man kan godt sige, man gør det. Men kan I følge mig? Der er altså forskel på, om man bare sidder og lader sig underholde, eller om man engagerer sig i det emne, man er i gang med at debattere. Se, det er sådan, at da vi kastede os ud i det her projekt, nu fortæller jeg lige en hemmelighed. Det kan man godt, ikke? Da vi kastede os ud i det her projekt, der tænkte vi, det her, det får vi aldrig lov til af vores organisationer selv at betale. Vores tre formænd. Det kræver alt for stort politisk mandat. Så nu ser vi lige, om vi ikke kan få en anden til at betale. Åh, jeg kan høre, den krasser. Så vi havde identificeret nogle fonde. Vi var så heldige at kunne få et møde med Trygfondens direktør. Og så sidder vi til et møde der i Trygfondens hovedsæde og forklarer, hvad det er, vi ser udfordringen er, og hvad vi kunne tænke os at gøre ved det. Og jeg kan godt sige, at vi var bevæbnet til tænderne med argumenter. Og da vi har talt i cirka en halv time, så siger Trygfonden, jamen, det er vi da meget enige i. Nå. Ja, godt. Jamen, så skal vi jo lige finde ud af, hvordan vi kommer videre. Og så siger de, I kan jo bare aflevere en ansøgning. Og så siger vi, at der er jo frist om 2 dage, og så går der ret lang tid. Jamen, I kan jo give os det, vi har her. I kan vel lave et budget. Det kunne vi så godt måske lige finde ud af. Pointen var, at vi havde ramt noget, som i virkeligheden vi også havde håbet, at vi ikke var de eneste, der syntes, der var brug for forandring. Det næste skridt i den næste fase af det her projekt kommer til at være endnu flere lokale debatter. Det her debatter kun, hvis mange oplever, at der er andre måder at have debat på, end det, vi er flasket op med på tv. De skal opleve det i virkeligheden. Fordi mennesker efterspørger ikke noget andet, hvis ikke de kender et alternativ. Det næste, vi kommer til at gøre, det er, at vi... jeg vil også lige sige her. Det, der sker i de lokale debatter, det er, at vi oplever, at politikerne bliver enormt glade for det. Jeg kan godt afsløre vores projektleder, Malene Borst-Hansen. Hun er så ganske vist lige vikar i Folketinget for tiden. Men når hun kommer tilbage fra det vikariat, så sker der det, så hun tilbage igen i sædet. Men det, der sker, det er, at politikere kommer og siger til hende, hvor er det fedt at være med. Fordi de får lov til at vise en mere nuanceret version af sig selv. Jeg tror, at vi bilder os noget ind, hvis vi tror, at de synes, det er super fedt kun at køre på overfladen. De er jo mennesker, der er optaget af det her samfundsudvikling. Ellers så gad de helt klart ikke at være politikere. Hvem gad at stille op til den kritik og den shitstorm, de nogle gange er kastet ud i? Uden det engagement. Det andet, vi gør, det er, at vi har sagt til hinanden. Nu er vi jo ikke hele verden, men tilsammen har vi 800 skoler. 800 skoler. De yngste, de går i indskolingen. Så har vi hele friskoleområdet, altså alle alderstrin. Og så har vi en ret stor del af udskolingen. Og vi har en ret stor del af de unge, som lige er færdige med gymnasiet. Det er en ret stor mulig påvirkningskraft. Og den har vi altså tænkt os at bruge. Så vi går i gang med at lave et pædagogisk materiale, hvor vi kan arbejde normativt med, hvordan er det, vi har en ordentlig demokratisk samtale. Jeg kan godt lide at bruge det billede. De fleste af jer, tænker jeg, er sikkert forældre. Eller altså kender I i hvert fald nogen, der er det. Eller minimum har I nogen selv. Og hvis man altid giver børn fast food, så kommer de ikke selv og siger, undskyld, det var bare fordi, jeg ville gerne lige spørge, om jeg lige kunne få noget broccoli. Eller det ved jeg ikke. Det er bare sådan umiddelbart min erfaring. Så det man kan sige, det er, jeg siger ikke, at frirummet er broccoli. Jeg siger bare, at hvis man aldrig får lov at smage noget andet, så tror man, at det man får i fastfooden
altså med alle de hurtige klik, at det er med. Så det vi gerne vil lære og påvirke unge og børn på 800 frie skoler til at vide, det er, man kan godt kræve en lille smule mere af sin mad end det. Var der nogen, der sagde, at det var en revolution, så vil jeg bare sige, det håber vi. Så er der den sidste del, som er den sværeste. Den sværeste del er debatten om debatten. Hvordan er det, vi kan påvirke medierne? Hvordan er det, vi kan påvirke formaterne osv.? Det har vi ikke noget færdigt svar på, men jeg kan godt afsløre, at vi vil prøve at sætte folk sammen og diskutere det. Fordi de er meget hurtige til at pege på hinanden. På folkemødet på Bornholm sidste år, der inviterede vi nogle folk sammen. Nogle politikere, nogle redaktører og en spindoktor. Altså det er jo dem, der får skylden til sidst, skal I ikke være i tvivl om. Og det der er, det er, at der inviterede vi til en samtale om, hvor tvivlen var blevet af i dansk politik. Det var helt vildt interessant. Fordi pludselig kom der en enorm sårbarhed. For det er faktisk ret svært og ret sårbart at tale om tvivl. Nogle af dem blev bekymret for, hvor meget der blev taget til referat. Men jeg hørte også nogle politikere, som sagde, det er altså ikke altid smadret fedt at være i politik, når man bare skal være sådan en maskine. Og så tænker jeg, hvad så med alle os, der skal stemme på maskinen? Vi havde, jeg synes, to meget stærke signaler. Astrid Krag fra Socialdemokraterne sagde, jeg vil gerne gøre mig umage med at være mere nuanceret, men så skal I også love at klikke på det. Og ved I hvad? Altså, det er jo ikke helt løgn, vel? Fordi det, der nemlig er, det er, hvis man nu bliver set som den svage politiker, fordi man er den, der kommer med nuancer, så er det dem, der taber, og så er det det andet, vi får. Så det er ikke helt forkert. Så siger Trine Bramsen, også for Socialdemokraterne, jeg vil gerne sige, at vi havde ikke kun Socialdemokrater med, jeg tænker, hvis der er nogen, der sidder og tæller. Det havde vi ikke, vi havde også andre med. Så siger hun, I skal hjælpe os med, at vi ikke bliver så sårbare. På min højskole, der lærer mine højskoleelever, at vi har en meget vigtig værdi hos os, der hedder, at vi skal passe på hinandens lærkereder. Kender I, jeg ved, en lærkerede? Ja. Yeah. Det er næsten den eneste sang i Danmark, vi alle sammen kan synge uden et sangblad. Eller en højskolesangbog. Drengen, han viser, han ser det her under. Han ser de her den her lærkerede, og han ved godt, at det er noget rigtig, rigtig sårbart og noget rigtig værdifuldt. Og han styrer sig. Han fortæller ikke nogen, hvor den var, fordi så ved han, at den kan blive ødelagt. Vi skal passe på hinandens lærkereder, så når nogen udviser sårbarhed, så tænker jeg, at det afkræver respekt. Den debat, vi havde der på folkemødet, hvis nu der havde siddet en rigtig nasty journalist og tænkt, nu muler jeg lige de der politikere. Så er de da holdt op med at sige, hvor deres tvivl er, og hvad de synes er svært. Så jeg tænker, at det kræver eftertænksomhed. Men der er bare det fine ved mennesker, synes jeg, at min erfaring er, at hvis man udviser dem tillid, og fortæller dem, hvor vigtigt det er, at vi forvalter den her frihed fornuftigt, så er folk generelt ret fornuftige. Men denne her debat om debatten, det er altså noget af det, vi gerne vil tage fat på. Jeg håber ikke alene. Og hvordan kan bibliotekerne så spille ind? Nu er det jo sådan med det her oplæg, som det jo også er, når vi har frirumsdebatter, at I danner jeres egen mening og gør præcis det, som I synes. Sådan kan jeg godt sige, det er jo også er med højskolefolk i ret vid udstrækning. Det er temmelig svært at få dem til at gå i nogen form for takt. Men nu har jeg jo det privilegie at tale med til
bibliotekernes politiske bagland. Så nu beder jeg lige bibliotekslederne om tilgivelse for, at det meste af jeres politikere, min sidste del her, er adresseret til. Men som jeg plejer at sige til mine højskoleelever, alting er holdninger. Og hvis der er nogen, der siger, at der ikke ligger holdninger bag det, de har gang i, så er det fordi holdningen ikke er deklareret. Der er holdninger i alt. Men jeg vil gerne stille jer et par spørgsmål. For det første, er vi blevet så optaget af neutralitet, og at tingene skal være ens, at det at have holdninger er blevet kontroversielt? Jeg vil også godt spørge jer, om der er plads til værdier og på jeres biblioteker, eller om alting er lige godt. De biblioteker, som I skal være og er politiske ledere bag, må der være værdier der? Eller skal tingene være lige så neutralt, som når man kommer ind i et af de der glaspaladser, hvor vi tager uddannelse i dag, og hvor man skal ind på rum nummer 735 og være elev nummer 125? Må der godt være kant? Må der godt være værdier? Må der godt være tydelighed? Eller er alting lige godt eller lige gyldigt? Giver en folkeoplysning uden klare værdier overhovedet mening? Folkeoplysning har altid været et politisk projekt. Det har det altid været. Vi har bare skabt så stærke strukturer, og vi er organiseret så meget, så vi lige glemmer lidt nogle gange, at det er et politisk projekt. At danne til folk er da et politisk projekt. Så vil jeg bare afslutningsvis sige, at vores demokrati har stærkt brug for ikke at blive taget for givet. Der er brug for, at vi ikke nøjes med at gøre alt det, vi plejer. Fordi Danmark, der taler sammen, hænger sammen. Tak for ordet. Tak, Lisbeth. Jeg tænkte på, at vi jo også kunne tale sammen. Det kan vi. Det vil jeg rigtig gerne. Jeg glemte det før. Jeg hedder Michelle Steen Hansen. Jeg er direktør for Danmarks Biblioteksforening. Og i den egenskab vil jeg gerne spørge dig, laver I frirumsdebatter på bibliotekerne? Laver I frirumsdebatter på bibliotekerne? Nej! Skal de til det? Det er jo op til jer. Man kan sige, at vi har et meget klart deklareret projekt. Det er ikke neutralt overhovedet. Til gengæld er det balanceret. I må rigtig gerne invitere os til at komme og lave frirumsdebatter hos jer. Det er sådan, at vi har uddannet godt 100 debatpiloter, som er fordelt ud over hele Danmark. De har alle sammen den kvalitet, at de er connected til enten en friskole, en efterskole eller en højskole. Det er tit forstandere, men det kan også være lærere. Det kan også være bestyrelsesformænd. Det er sådan, at man kan ikke lave en frirumsdebat uden en debatpilot. Der skal nemlig være en, der kender reglerne. Men jeg kan jo henvise til frirummet, og der kan man kontakte os. Og så kan man jo spørge, om der er en frirumsdebatpilot hos jer. Og der er 800 skoler? Der er 800 skoler. Så der er nok at vælge af. Ja, lad og, ved hvad, og ved hvad? Det behøver ikke engang foregå hos os. Så storsindet er vi. Det kan også være hos jer. Så det kunne, vi har faktisk endda finde ud af at komme hen til biblioteket. Det var en invitation, ja, synes jeg. Jeg hørte, Lisbeth. Du hørte rigtigt. For den.